Er vi klar? Ja, jeg tror jeg. Ja, lidt. Det var hyggeligt. Tak, vi ses. Tak. Har du fundet så lille til? Hvor er du lille? Bare når du kaster den, siger du højt. Ja, det var mange. Ja, det var mange. Den er faldet af mine ører. Nej, det er ikke kommet for at slappe af, siger du. Skal du have regnjakken af nu, siger du? Nej, vi har taget den forkert, faktisk. Jeg prøver bare at finde lyset. Den her, så skal jeg med på den her. Og min hånd. Ja. Ja. Jeg har også lige slukket den. Var det ikke meningen, vi skulle? Åh, ser godt ud. Ser godt ud, Theodor og Thomas. Skal der smiles, selvom man ikke kan se meget. Ja, 6,8 har vi løbet nu. Lyderupstien. Nu bliver det lyst. Hej Thomas. Hej. Det bliver spændende at se, at du har brygget af roe til os i dag. Ja, min debut her på teamet. Stille og rolig start. Klokken lidt over 6. Og så er det bare sydpå. Ja, det går heldigvis nedad, så du tager sådan en verdensmæssigt. Ja. Det regner lidt, men det betyder intet. Der er jo bare i skoven. Så er der en af medaljerne, jeg kommer til at... Der kommer lidt småfejl, ikke, når man laver dem kun en af gangen selv, ikke? Så er der en af dem, der var mere. Jeg satte den forkert vej, så vi ligner har 6 gange. Man må ikke rulle på jagter bare, vel? Jo, herinde må man gerne den del af startet. Den er cirka 10 km omkring 10,5. Okay. Og 10,5 er en god tur. Det er en god tur her med 120 højdemeter. Ja. Det er det lyst også. At jeg måske gerne må Sidste 4 dage, det var bare. Ja. og så et lille depot her, der er fornemt. Hej. Når man er løbet 40 motorvej, Ja. gennem det strenge til at 20 km op ad hårdt. Ja, det kan jeg godt forestille mig.
Er det en vandrutsjebane eller hvad? Ja. Der kommer det går op på det her. Det var lidt stille det her. – 25 kilometer ud af de 60. Solen er rigtig dejlig lige nu. Lidt vind. Anders tager et billede af os alle sammen på broen. Bare skal vi glad. Der er i gang i grisestallen derinde. Godt til at... Ja, ja. Nærmer vi os også halvvejs. Nu er vi løbet 33 og nået til depot. Ja, det er jo en løbetur. Ja, det er det. Så er der også løb i dag. Corona-afstand også, ja. Husk, der står et kamera. Nej, du sparker kameraet nu. Nej.